Alle hans sønner, de blæste den her, det her stykke musik på trompet, eller hvad må de gøre. Vi vil spille aften ved stranden. Så slutter vi af, som Frederiksens orkester altid har gjort,
og vi kan nemlig ikke få noget at spise eller kaffe, før vi har stået stillet lige en pigesvalg. Så den får jeg nu.